Altså, der er en, der har spildt fucking Fanta ud over det hele på derovre. Og det er ret mit bræt og min taske. Og de har ikke taget op efter sig. Man kan slet ikke se det der. Nok. Det er noget skidt, hva'? Det er så nederen, altså. Nu skal vi lige drikke energidrinks. Og et yoghurt. Et yoghurt. Og en smoothie. Meget koster det. Eller du kan godt lige se på Facebook eller noget. Det er dyrt. Facebook. Fuck Facebook in the face. Det er det der First Try Sunday med Olsen. Ja. Det bliver noget. Det er First Try Sunday med Olsen. Næste søndag, der er det Larsson. Ja, det er det. Hey. Skal vi filme, mens vi drikker energidrik? Det skal man hver søndag. First Try Sundays, så skal man drikke energidrik. Det er X-Ray Sundays. Så man kan kigge igennem Anders. Wow. X-Ray Sundays. Flot, det er 4. Det er flot. Goddag. Goddag, goddag. Det klipper du lige væk. Det gør du. Du skal smage X-Ray. Fandme kold. Den er kold. Den er god. Det er X-Ray Sundays. På tredje søndag advent, der er det Anders, der er X-Ray Sunday. Så er det Palle den 4. Juleaften. Han kommer med en Swiftlet bag lip. Hallo, juleaften. Skal vi så ikke mødes op og lige tage en time, 2 timer session? Jo, ja, fedt. Vi skal også have noget klip til juleaften. Og en nytårsklip. Det er fyrværkeri, mand. Så skal vi alle sammen en turbo. Og kanonslag. Ja, kanonslag! Jamen bare sådan et par dage før nytår, så skal der bare... Jeg skal have kanonslag med heroppe, så springer jeg hele det her. Hvorfor er det så wack at filme op mod lyset? Mit, det står... Jeg skal heller ikke have autofokus på, så jeg skal filme op mod lyset. Sådan så. Ja. Jeg skal åbne det op. Vi skal lave first drive. First drive. Jeg fik et træk i det her. Jeg laver lige 3. Hvad skal du lave? Skal jeg lave den der wallride der? First drive Sundays, det er hemmelighed. Patrick. Må du ikke gøre Netto og købe noget for mig? Når du skal hjem eller sådan noget? Nej, jeg gik forbi Netto og købte. Nå nej. Du skulle bare have været med os. Ja, jeg får ikke tilbudt det. Ja, det var egentlig også godt. Vil du være klar? Ja, jeg skal bare lige musik. Så er jeg klar, Larsson. Yeah, the man. Jeg var sød, den der.